Hej så sammen og velkommen til den her ridelejevlog. Jeg er lidt ked af, at jeg har fået filmet nu. Men jeg skulle ride gabber til dressur i det store ridehus kl. 12. Og det gik egentlig fint nok. Jeg red egentlig ret lort. Men jeg synes, det gik egentlig fint. Og nu skal jeg i skoven her kl. 15 på Brune Darcy. Så det bliver meget spændende. Og nu skal jeg lige hjælpe min veninde med at sadle Sari op. Så jeg vender tilbage. Jeg ved ikke, når jeg får filmet, inden jeg rider i skoven på Darcy. Så ja, vi ses. Nu er jeg så lige sammen med Sari. Hun er meget sød, så nu står vi sgu egentlig bare og venter. Fordi hun skal sadles op. Og hun skal lige have noget rap, så hun ikke sådan gør alt muligt mærkeligt. Men hun skal have sadle på. Så jeg venter egentlig bare på, det hold, der har været i skoven, kommer tilbage. Så jeg kan ride Brune Darcy i skoven. Og hun er ret sådan hurtig og sådan frisk, så jeg håber, det går fint. Og vi var jo inde. Og først så blev vi budt velkommen. Og jeg vil lige sige, hvem det er, jeg skulle ride. Her i dag, der skulle jeg så ride Gabriel kl. 12, så der så i det store. Jeg kom på hold 7. Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det. Men, og så i dag skal jeg ride kl. 15. Brune Darcy i skoven. I morgen, der skal jeg ride Georgia til spring kl. 11, tror jeg. Og det glæder mig sygt meget til, for Geo er sådan sygt god til at springe. Onsdag, der skal jeg ride, jeg tror, det var Germany til dressur i det store. Og så Mississippi i skoven. Og torsdag skal jeg ride Sara. Og så stævnefredag, ved jeg ikke rigtigt. Men mig og meget så Sari, du må ikke lige æde mig. Nej, prøv at se, hun siger hej til kameraet. Ja, så nu står jeg lige bare her. Jeg sveder sygt meget, fordi det var ret hårdt, da vi skulle ride før. Og jeg fik noget rigtig lækker mad derinde også. Vi fik noget flæskesteg og noget sovs og kartofler. Det var sygt lækkert. Og ja, jeg har det egentlig rigtig varmt lige nu. Så ja, men Gabber var rigtig sød i dag, så ja. Okay, nu er jeg så lige kommet hjem, fordi jeg fik ikke lige filmet før jeg havde reddet Brune Darcy. Og heller ikke lige efter derovre. Men nu kan jeg lige sige, hvad der skete. Altså, jeg sluttede af med at stå Sari. Og så skulle jeg jo hen og finde Brune Darcy. Men de var ikke kommet tilbage fra skoven, så jeg skulle stå og vente lidt tid. Men så kom den så. Og så overtog jeg den, og så gad den overhovedet ikke i skoven. Sådan rent faktisk, det var lige at løbe hjem og sådan noget i galop. Og sådan, det blev bare bak, og sådan, den gad overhovedet ikke noget. Og så sagde de, at jeg blev nødt til at hoppe af, og så spurgte de, om jeg godt ville sådan, tage tilbage. Og så kom jeg på fredshold i stedet for. Og der gik det faktisk ret godt på Darcy, og hun galopperede faktisk okay godt i nogle runder. Og ja, det synes jeg gik fint. Og så satte jeg hende så sadlede jeg hende så af. Og det gik egentlig også fint, så fik hun noget mad, og så gik jeg ind i rytterstuen og købte noget slik. Og nu er jeg så her. Så jeg ved godt, at jeg ikke fik filmet så meget i dag, men det kommer jeg nok til at gøre i morgen, for der skal jeg springe på Georgia, og det glæder mig sygt meget til. Så der lover jeg nok, at jeg skal få filmet lidt mere. Der skal vi også slå fangerne på fortet. Så der kommer jeg nok også til at filme lidt, men jeg ved det ikke rigtigt. Hold op, mit hår, det er lidt kugt. Det er fordi, jeg sveder så meget. Men så tænker jeg egentlig bare, at vi ses i morgen, fordi nu skal jeg nok hjem og i bad. Så ja, vi ses i morgen, når jeg skal ride Georgia. Så hej hej! Flot konstrueret. Wow. So pretty. Ej, nu fik jeg ikke galoppen. Så skal man komme an på, hvad som er først. Okay, meget smukt. Du så mange steder. Okay, folkens, nu er det tirsdag, og jeg skal snart ride Georgia. Og lige nu er jeg i gang med at hjælpe min veninde sadle Switchman op. Den kan jeg lige putte video ind, hvor sød den er. Så jeg skal snart ride. Jeg skal lige have hjælp på. Og så skal jeg simpelthen springe på Georgia. Så jeg tænker også, at der kommer nogle videoer ind, når jeg rider. Men I kan lige se en video af den.
Søde lille Switchman. Er du ikke bare den sødeste? Han er så sød. Jeg er meget sød. Åh. Så jeg er ikke super sød. Nå, den er igen. Okay, ikke Er du en lille banan Switchman? Du ved dit træktøj igen. Nu har vi været inde og ride. Og det gik rigtig dårligt. Vent lige. Vi har lige været inde og ride. Det gik rigtig dårligt, men jeg tror, det er mig, der ikke kan finde ud af at springe. Jeg kunne ikke finde ud af stjålende på springene. Det gik sygt dårligt. Jeg kunne heller ikke finde ud af at få en igelap. Men jeg tror i hvert fald ikke, at vi er så meant to be. Så nu sætter jeg mig af, putter ham ind i boksen. Så kan jeg vlogger lidt for når vi laver fangerne på fortet. Så ja. Så er det simpelthen så jeg ude, ikke? Jeg ved godt, jeg ikke fik filmet mig i går, men sådan, det går nok. Jeg står inde i, jeg står og kigger på Mississippi, som jeg skal ride i skoven i dag. Det glæder mig meget til. Vi er inde hos Germany, og han er meget nysgerrig. Ikke mus? Ja, så nu tænker jeg lige at strikke lidt. Så ja. Nu skal jeg snart hen sad, og Germany, jeg synes, fucking sød. Jeg kan også, du er rigtig sød. Ja, men nu skal jeg over hen sæde lige om lidt. Så sød. Så har vi simpelthen lige været inde og Germany, og den var ekstremt langsomt løst. Den var meget sød. Ikke så boksen, men ekstremt sløvføst. Den gik til bydeligt skridt, men jeg tror ikke engang, jeg fik en halv runde trav, og det var ikke engang et træk. Så den er sød, men ja, når min næste gang skal jeg ride på den søde Mississippi, og jeg har fået min mor sagde, at jeg kunne få en martingale. Nu er jeg skal ride på Mississippi, og jeg har fået i skoven, ikke? Og jeg har fået en martingale til den ride i hvert fald, så det er rigtig godt. Og allerede sagt min top 3 til stævnet, så det bliver rigtig fedt. Og jeg skal nok lige sige, når jeg begynder at streame Mississippi. Så ja. Nu er jeg lige have mine penge, og jeg kommer lige forbi lille Mississippi her, som jeg også lige skal ride i skoven. Og jeg får martingale til en, så det er godt. Missy. Nå, nej, okay. Så nu er vi simpelthen på vej hen til springbanen, og vi skal springe. Den der en af piste som heste. Ja, det kan vi gøre. Nej, det er en dårlig idé. Nå, jeg sætter telefonen her, og så kan vi lige filme her. Jeg ved ikke lige, hvor jeg skal stille den. Hvor kan jeg stille min telefon henne? Hvor kan jeg stille min telefon? Hvor skal jeg stille min telefon? Bare her. Lykke ikke kan finde ud af at gøre det højt, eller Isa, eller nogen, så bliver der dræbt. Så nu er mig og Victoria på vej med Rosa over til det store ridehus. Oh my god, folk kan faktisk have taget nu. Ej, det er ikke så godt det her. Hun er mega pæn. Ej, nå, det går nok. Ja, jeg vil godt have det. det. Jeg skal ride den, bro. Ja. Nå, prøv at se, hvor smuk hun er. Hun er meget fed. Ja, virkelig. Skal vi sige hej til vloggen? Rosa, sig hej til vloggen. Hej med jer, guys. Jeg hedder Rosa. Okay, nu har jeg lige reddet på Mississippi. Den der skovtur gik ret dårligt, fordi hverken Bishop eller Felford gad jo gå. Så vi nåede næsten ikke ind i skoven, og vi travlede i sådan 5 minutter. Og så ville vi bare til skridt resten af vejen, men
ja, nu har vi lukket nogle heste på fold. Vi har lukket Brune Darcy på fold, og Georgia og Bishop. Og nu skal vi ind og så nok sidde på tynden og spise noget slik. Så ja. Så er det simpelthen torsdag, og mig og Victoria er vi i gang med at pusse alt Gabriels ting her. Men ja, og jeg har reddet Sara i dag, og det gik... Hold op mit ansigt, det er Gabriel, ikke mig. Og det gik egentlig fint. Bortset fra, jeg var lidt bange for at få den i galop, fordi jeg var bange for, at den bukkede. Men nu er vi i hvert fald i fuld gang med at pusse alt hans udstyr, så jeg tænker lige, vi vender tilbage, når vi er i gang med at strille Gabriel. Så ja. Så er vi simpelthen også lige i gang med Gabriel her. Og han får lækker sliksten, og mig og Victoria er vi i gang med at strille ham. Så jeg ved ikke, om jeg kan sætte min telefon ind og se. I må godt tage min med, jeg har det. Den står. Prøv lige at se, hvor pro jeg er til at sætte min telefon. Wow. Ja, du må godt tage min. Det er godt, den falder. Men han får sliksten. Og vi ved ikke, hvor han synes, at så var han skidt. Hvad baby? Så ja, jeg kan lige filme igen, når vi har fået kostymer på og står inde i Ridhuset. Så ja, nu vil jeg hen til skønhedskonkurrencen. Ikke lige tage den her meget retarderede ting jeg har hovedet i halsen. Man kan ikke engang se dit dagkort. Nej, det er lidt ærgerligt. Jeg kan også prøve sådan at løfte den. Nå, ja. Så har vi meget smukke Victoria og meget smukke Gabriel. Mega pænt. Det er desværre, at der er nogen, der også har lavet det samme med Lykke. De er ikke lige så gode som vores. Nej, vi er bare sådan meget bedre. Jeg forstår ikke, at den er bare sådan en lane på. Der er sådan, jeg tror ikke, at vi vinder, for der er ret mange andre, der kører det virkelig godt. Alle får på en eller anden plads. Nå, okay. Fair nok. Må jeg lige se mine øjne, det var. Wow. Meget flot. Og den har buket. I ved ikke, hvor god den dufter. Hvor godt den dufter. Ja, det dufter sygt godt. Men Gabriel, han er så dygtig og rolig. Og han har sådan en meget smuk butterfly der. Og en meget flot flætning i halen. Ja. Men det er jo noget andet end Lykke, fordi Lykke er selve bruden, og Gabriel han er gommen. Vi kan også sige til dem, at de skal gifte sig. Lykke og Gabriel. Det ville være sjovt. Så ja, jeg kommer nok tilbage, når... hvad hedder det? Ja. Er han ikke bare sådan? Nå, men jeg kommer tilbage, når vi har fået vores rangering, eller hvad det hedder. Så er Gabriel ikke bare smuk med den her butterfly og meget smukke Victoria med sin meget smukke brudbuket. Og så er der meget smukke Gabriel, som er manden, og så min meget, meget seje præstebog. Ja. Nu er det simpelthen stævnedag, og jeg har sådan lidt allerede røde bruser, ikke? Men hun var rigtig dygtig. Eller sådan, det gik fint, og i dressur, der fik vi en 3. plads. Og det gik så godt i spring, for vi rev en bum med, og så hun også udenom 2 gange. Men ellers synes jeg faktisk, det gik rigtig godt. Og hun var rigtig sød. Men ja, nu hjælper vi lige Agnes med at salge pitage, og det gør også sygt godt. Så ja.